En mere dreng, der tror, han er Justin Bieber. Eller en mere pige, der tror, hun er den næste Miley Cyrus. Så flækker jeg pengen op på en blåval. To små drenge. Ej, men jeg troede, jeg var dommer, ikke pædagog for helvede. Jeg ser ikke så meget håb i jer, drenge, så sæt i gang, så vi kan komme videre i livet. Okay, vel, jeg skal lige være klar. Undskyld, hvem fuck tror du er? Det var en ordre, ikke et forslag. Lige et hurtigt spørgsmål. Er I mest musikalske eller mexicanske? Musikalske. Ah, men det var da godt, vi var enige, for jeg hader de satans mexikanere. Sådan nogle smuglende heroin-narkomaner. Bla, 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 bla. Hvad fanden er det her for et ansigt? Fortsæt, drenge. This is so fint. Hvordan kan jeg sige nej til det blik der? Jeg siger ja. Nej, hvad er det? Godt. Ja, den har jeg nok ikke lige set komme, hva'? Havde vi lige regnet det ud, så tror jeg da ikke, vi har. Det er fordi min pik er hård. Vi elsker Reddit. Sådan, Albert. Red Bull, fred op. Inden jeg skal hygge mig med de dejlige drenge, har jeg lige en vis makke bakker, der skal afhøres. Oh my god. Jeg håber, du vil skide dig selv i bukserne, for jeg har hørt, du stoppede med at lave videoer. Ja. Spøl ud i knæk, for hvad fanden skal vi nu lave grin med? Ja, de var ikke bedre sådan noget, så mit hoved, det fucker. Din frisyr fucker jo altid. Fortæl os sandheden! Det var mit trick til dem penge, det er at pranke sådan en hel masse mennesker. Så du har pranket os alle sammen for penge? Din dumme hund! Hvor dum tror I, jeg er? Ikke bare dum, Marke, men lige så grim som din frisyr. Oh my lord the Christian. Ja, Mads, han er en værre en, hva'? I dag, der står jeg endnu en gang i mit flotte hjørne. Nej, en parodi af mig, hvor vildt! Man må da sige, du har valgt en fin repræsentant for min væg, ulala. Hvad er det så blevet tid til, Mads? Næste dag er det blevet tid til endnu en episode af kendte blogger. Nej, undskyld. Kendte vlogger. Sådan, Mads, det er nemlig rigtigt. Ej, hvor kunne jeg kysse dig lige nu? Er det Christian fra RNC, jeg snakker med? Ja, bare roligt, det er mig. Jeg plejer ikke at være gay. Jeg er bare sådan lidt gay-fagget, du ved. Sådan lidt gay-fagget gay. Ligesom vores bro Morten, du ved. Morten, du er min bro. Du elsker jo RNC, gør du ikke? Jeg synes, din side den er fucking lort. Og du lugter lort. Så der er en sammenhæng i det. Nå, der er vist lige en, der ikke skal i by med mig, når du plækker drengene og drikker på fredag aften, hva? Oh,